Så siger du klokken nu. Jeg er klar. Nå. Nu må han da snart være. Klokken er... Hvorfor kommer Kurt aldrig til tiden? Jeg har allerede ventet her i 20 minutters tid snart. Du, ved du, når bussen den til vejen der kører? Det skal jo 311. Hvornår kommer han? Ja, det ved jeg heller ikke. Den bus... Bussen til vejen. Den der 311. Kommer han ikke herude fra? Den... Nej, den bus... 311. Til vejen. Kan han aldrig overholde en aftale? Jeg er snart træt af det her. Sådan en nar. Ej, hvad en idiot. Hvorfor kan han ikke komme? Jeg hader ham næsten. Tyve over 4. Nu ved jeg ikke rigtig, hvor længe jeg har ventet her. Den der... Den bus... Hvorfor kommer han ikke? Jeg fatter det simpelthen ikke. Der! Jeg kan ikke klare det! Jeg kan ikke klare det! Nej! Jeg tager hjem nu! Et eller andet må jeg gøre. Det er godt, jeg kommer til tiden. For det gør jeg altid. Du, den bus her. 311. Det er koldt i dag. Ja. Klokken er allerede 8. Den 311. Han burde jo være her. Ja, jeg venter bare lidt. Jeg ser lige, hvornår det kommer. Nej! Det er de tidspunkter, dem kan man aldrig regne med. Det kan være, det er den bus derovre. Ja, den nok. Den her. Det er sådan... Det er den til ikke. Den er jo ikke engang med. Det er for meget. Der er ikke nogen, der kan. Der er ikke nogen, der kan tiden. Hunde fryser her. Hvad er klar nu? Den er 11. Jeg stod i lang tid, mand. Den til æble. Ej, det er for meget. Simpelthen. Det er for meget. Nu er det gået 7 timer, og jeg kan bare ikke... Han kommer snart. Han skal komme snart. Nej, han gider ikke mere. Jeg gider ikke mere. Nu smutter jeg efter. Nu gider jeg ikke mere.